Hej, så er vores nye trimix-analysator fra Divesoft lige kommet hjem. Så senere så laver jeg en test af den og en videoguide, der viser hvordan man bruger den, sådan at det er let at se hvordan man skal bruge den, når I skal til at bruge den nede i klubben. Og så snart at den er lavet, så bliver den lagt ned i klubben, men jeg synes da lige vi skal tage et kig på hvad der er i kassen og hvordan den ser ud og så videre. Så lad os prøve det. Sådan her. Analysatoren er i en god, slagfast og vandtæt kasse. Og inde i kassen har vi selve analysatoren og noget forskellige tilbehør. En slange. Og en reduktionsventil, som vi kan skrue på flasken og som reducerer trykket til det rigtige flow. Hvor vi kan sætte slangen i den ene ende. Og den anden ende af slangen kommer ind i analysatoren. Udover det, så ligger der lidt reservedele, lidt o-ringe og en umbraconøgle til at justere lidt. Der ligger en strømforsyning og nogle forskellige indsatser til strømforsyningen til dansk stik og til svensk stik og til amerikansk-tysk stik, tror jeg det er. Men egentlig så kører analysatoren, den kører på 9 volts batteri, der er inde i, og som kan skiftes heromme på bagsiden. Og så den har egentlig ikke brug for strøm, men hvis den skulle løbe tør, så har man altså muligheden. Så lad os lige prøve at tage et lille kig på den. Tag lige beskyttelsesfilmen af der. Så sådan ser den ud. Som sagt, så laver jeg lige en videoguide til den, og en af de allernærmeste dage, og får den lagt ned i klubben, så I kan begynde at bruge den. Og så er der bare at sige god fornøjelse.